Jeg er klar til at møde den her nye roserskydende dreng. Hvor fanden er du, dreng? Jeg kan godt se, at det her er ikke fucking blind, mand! Hvorfor er du her i dag? Jeg er min mors talt. Lortegrund, du er her for at skyde russer, og kun for at skyde russer. Er det faldet din fucking mors dreng? Hun siger, det var godt for mit helbred. Helbred eller ej, har jeg været fucking spejder, dit dumme sovlehoved. Jeg har ikke været spejder. Min mor sagde, det var godt for mit helbred. Og du fandme kæft til din fucking helbred. Altså, siden du var spejder, har du mindst lært at håndtere en dolk. Jeg har ikke lært at bruge en dolk, men jeg har lært at skide i en kop. Har du lært at skyde i en kop? Det er derfor, din øjne lugter som fucking meget lort. Jeg har hørt, at vi skal skyde russere, men min mor siger, at det er forkert, så altså, det gør jeg ikke. Mener du, det er forkert? Det er det bedste, man kan gøre. Det er for moderlandet. Kunne du høre det? Det er russerne. Den er tæt på, jo. Kan du jo kunne høre det? Det er derfor, du skal holde lidt kæft. Jeg skal fandme ikke. Jeg har mit sværd her. Jeg ved godt, det ligner en gren, men det er rigtig god camouflage. Og hvis du siger en lyd, ikke også? Jeg tager de der briller der, så jeg ligner Jeffrey Dahmer. Skær din krop i to, mand. Men hør lige her. Jeg har noget til dig. Det er en riffel. Ser den ikke rigtig sprød ud? Ja. Oh my god, en riffel. Ja, og jeg ved godt, det ligner lidt en gren, men det er bare rigtig god camouflage. Jeg ved godt, den er altså. Kig lige lidt på mig her. Ja, kig på mig med de gode øjne der. Dine gode 3 øjne. Ja, for eyes. Ja, det er lidt en til. Men du er simpelthen for grim til at have den her. Den er simpelthen bare så smuk, den her. Men... Kæft, du er grim for helvede! Hører du mig? Hørte du det? Det er russerne. De har de der banger der. Men indtil videre, ikke også? Så har du bare brugt dem her. Du har bare brugt knytnæverne. Ja. Kan du se, hvem er derhen? Det er en russer. Dem kan vi ikke lide. Og dem kan du heller ikke lide. Det er jeg bestemt nu. Hey, russer! Kom nu her og hælder kæmp, man! Mig det der! Det er russisk mig! Hey! Tag fandme med mit sværd! Der er også derhen! Ham tager du fandme! At det forstår, lille rotte! Jeg får ham! Tomius! Det er fordi, jeg er ikke hovedpersonen. Hvorfor har jeg gjort det her mod mig? Jeg er bare en skyldig russer, men lige pludselig kan lære at tage dans.